Lad os i dag studere Guds ord med prædikenen Gudstjenestens vigtighed. Sabbatsgudstjenesten, tredjedagsgudstjenesten, højtidens gudstjenester og de faste bedetider er alle gudstjeneste for Gud. Hvorfor holde gudstjeneste? Mange tror, at gudstjeneste er at gå i kirke, synge lovsange, høre Guds ord og bede. Lad os i dag gennem Bibelen bekræfte det sande formål med gudstjenesten og forstå dens vigtighed for vores sjæle og i den åndelige verden. 영적인 어떤 부분을 차지하는 것인가를 오늘 경의 가르침 속에서 확인해 보는 시간을 가져보도록 하겠습니다. Lad os åbne Salmernes bog, kapitel 50 sammen. Lad os se Salmernes bog, kapitel 50, vers 1. Herren gudernes Gud taler. Han kalder på jorden fra øst til vest. Fra Sion, skønhedens krone, træder Gud frem i stråleglans. Hvor Gud kommer, han tier ikke. Foran ham går en fortærende ild, omkring ham raser en vældig storm. Han indkalder himlen deroppe og jorden, han vil holde dom over sit folk. Kald mine trofaste sammen hos mig, dem der har sluttet pagt med mig ved slagtoffer. Ordet slagtoffer betyder her gudstjeneste. I Det Gamle Testamente bruges ordet slagtoffer ofte, og i Det Nye Testamente bruges ordet gudstjeneste. Begge ord har samme betydning. På denne måde lader Gud os vide gennem Salmernes bog, kapitel 50. Kald mine trofaste sammen hos mig, dem der har sluttet pagt med mig ved slagtoffer. Hvorfor er gudstjeneste nødvendig, og hvorfor begyndte den? For at menneskeheden let kan forstå dette, forklarer Gud det gennem historien om Edens have. Der var intet behov for gudstjeneste, før Adam og Eva syndede ved at spise af træet til kundskab om godt og ondt. Men efter at de havde begået synden at spise af træet til kundskab om godt og ondt, åbenbarede Gud vejen til at genoprette al Edens herlighed gennem Abel og Kain, Adam og Evas sønner. Fra det tidspunkt begyndte udtrykkene Abels slagtoffer og Kains slagtoffer at fremgå af Bibelen. Med andre ord, for at de kunne genoprette al Edens herlighed, som de havde mistet, indstiftede Gud gudstjenesten. Faktisk er vi de sjæle, der syndede i himlen og blev kastet ned til denne jord. For at vi kan få tilgivelse for de synder, vi begik i himlen og møde Gud, blev gudstjenesten indstiftet som en nådens tid og et nådens sted. Derfor er det ekstremt vigtigt i vores trosliv at deltage i gudstjenester på de angivne datoer og tidspunkter. Det må aldrig forsømmes. Det er fordi Guds vilje, at vi syndere fra himlen kan blive tilgivet, er indeholdt i gudstjenesten. Gudstjenesten indeholder også taknemmelighed for nåden, der soner vores synder. Derfor sagde alle profeter og apostle i den tidlige kirke til de hellige: vi må aldrig forsømme gudstjenesten. Lad os se på Hebræerbrevet kapitel 10.
Hebræerbrevet kapitel 10, vers 22. 22절의 말씀 함께 보시겠습니다. Lad os derfor træde frem med oprigtigt hjerte, i en fast tro og bestænket på hjertet, så vi er befriet for ond samvittighed, og med legemet badet i rent vand. Lad os holde urokkeligt fast ved bekendelsen af vort håb, for han, som gav os løftet, er trofast. Lad os give agt på hinanden, så vi tilskynder til kærlighed og gode gerninger, og lad os ikke svigte vor egen forsamling, som nogen har for skik, men formane hinanden så meget mere, som I ser, at dagen nærmer sig. Kort sagt, vi bør ikke opgive at samles til gudstjeneste, som nogle har for vane. I stedet for at følge deres vane med ikke at deltage, bør vi opmuntre hinanden og gøre alt for at samles, når vi ser Guds herlige dag nærme sig. Det er den lektie, Hebræerbrevet kapitel 10, vers 25 lærer os. Derfor har gudstjeneste en meget vigtig betydning. Lad os fortsætte med vers 26. For synder vi med vilje, efter at vi har lært sandheden at kende, findes der ikke længere noget offer for synder. Det betyder, at der ikke er nogen tilbedelse til syndernes forladelse tilbage. Tilbage er kun en frygtelig forventning om dom og en brændende nidkærhed, som skal fortære modstanderne. I Hebræerbrevet kapitel 10 kan vi bekræfte Bibelens strenge lære og formaning om ikke at opgive at komme sammen for at tilbede Gud, sådan som nogle har for vane. I stedet bør vi blive hans børn, der deltager mere flittigt i gudstjenesten, efterhånden som Kristi herlige dag nærmer sig. Lad os så finde ud af, hvilken lektie profeten Esajas giver os om, hvorfor gudstjeneste uundgåeligt blev nødvendig for os. Lad os slå op i Esajas bog, kapitel 75. Esajas bog, kapitel 75, vers 1. Herrens arm er ikke for kort til at frelse, hans ører ikke for døve til at høre. Nej, det er jeres synder, der skiller jer fra jeres Gud. Jeres overtrædelser skjuler hans ansigt, så han ikke kan høre jer. For jeres hænder er sølet til at blod, og jeres fingre er synd. Jeres læber taler løgn, jeres tunge forkynder ondskab. Hvad har adskilt os fra vor Gud? Vore misgerninger har adskilt os fra Gud. Vor synd skabte en kløft mellem Gud og os. Vort forhold til Gud er blevet fjernt på grund af vores synd. Hvordan gjorde Gud det muligt at bygge bro over den kløft? Det er gennem gudstjeneste, at Gud gjorde det muligt at fjerne denne adskillelse. Derfor lærer Bibelen os, at Gud er med os under gudstjenesten. Han møder os, og han tilgiver alle vores synder, som vi har begået i fortiden. Efter at Adam og Eva havde syndet ved at spise af træet til kundskab om godt og ondt, befalede Gud Abel og Kain at bringe et offer til ham. Lad os gå videre til 1. Mosebog, kapitel 4. Lad os se på 1. Mosebog, kapitel 4, vers 1. Adam lå med sin kone Eva, og hun blev gravid og fødte Kain. Hun sagde, jeg har skabt en mand ved Herrens hjælp. Dernæst fødte hun hans bror Abel. Abel blev fårehyrde, mens Kain blev agerdyrker. En gang bragte Kain en offergave af jordens afgrøde til Herren. Også Abel bragte en offergave, fedtstykkerne af sit småkvægs førstefødte. Herren tog imod Abels offergave, men Kains offergave tog han ikke imod. Så blev Kain meget vred og gik med sænket hoved. Abels ofring og Kains ofring nævnes for første gang i 1. Mosebog, kapitel 4.
등장하고 있습니다. Lad os se, hvordan forfatteren af Hebræerbrevet beskrev denne scene i Hebræerbrevet, kapitel 11. Lad os se på Hebræerbrevet, kapitel 11. Kapitel 11, vers 4. I tro frembar Abel Gud. Hvad frembar Abel for Gud? Et rigere offer end Kain, og derved blev det bevidnet, at han var retfærdig. Det vidnesbyrd gav Gud ham for hans offergaver, og i kraft af troen taler han endnu, skønt han er død. Her står der skrevet, at Abel bragte et bedre offer til Gud end Kain. Kain bragte noget af sin høst. Han ofrede korn til Gud. Abel ofrede sin jords førstefødte til Gud. Hvad er meningen med disse to ofringer? Både Kains og Abels offer blev bragt med al oprigtighed. Der står dog skrevet, at Gud kun accepterede Abels offer. Gud accepterede ikke Kains offer. Hvad var forskellen? Abels offer var et blodoffer. For at vores synder kan blive fuldstændig tilgivet, skal der være Kristi offer på korset. Af denne grund havde Gud allerede siden Abels og Kains dage skelnet mellem de ofre, han ønskede, og de ofre, han ikke ønskede. I oprigtighed lagde Kain en større indsats i sit offer. Han såede frø, passede dem og vandede dem på det rette tidspunkt dag og nat, så afgrøderne kunne vokse godt. Gud godkendte ikke Kains offer, selvom det blev ofret af hele hans hjerte. Men han accepterede Abels offer af det førstefødte lam, som blev ofret med udgydelse af blod. At deres ofre var forskellige, var ikke problemet. Begge lagde stor vægt på ofringen, men det, Gud ønskede, var et offer, der bar betydningen af syndernes forladelse. Vi kan bekræfte dette gennem Abels og Kains ofre. Dette viser i sidste ende, hvordan Kristus ville bygge bro mellem os og Gud ved at udgyde sit blod. Lad os bekræfte dette i Efeserbrevet kapitel 2. Lad os se på Efeserbrevet kapitel 2, vers 13. Men nu, da I er i Kristus Jesus, er I, som engang var langt borte. Ved, hvad er vi kommet nær? Ved Kristi blod kommet nær. Hvad skete der ved Kristi blod, som sammenlignes med lammet? Vi er kommet nær. Dette var muligt på grund af Kristi offer. En af grundene til, at Gud anså Abels offer for bedre og tog imod det, var fordi Kristus, som sammenlignes med lammet, vil tilgive alle menneskehedens synder og bringe os tættere på Gud gennem sit offer på korset. Derfor, som der står skrevet i Efeserbrevet kapitel 2, vers 13, hvordan har forholdet mellem Gud og os ændret sig? Men nu, da I er i Kristus Jesus, er I, som engang var langt borte, ved Kristi blod kommet nær. Kort sagt, Kristi blod spiller en rolle i at bringe os tættere på Gud. Lad os fortsætte i vers 13. Men nu, da I er i Kristus Jesus, er I, som engang var langt borte, ved Kristi blod kommet nær. For han er vor fred. Han gjorde de to parter til ét, og med sin legemlige død nedrev han den mur af fjendskab, som skilte os. Han satte loven med dens bud og bestemmelser ud af kraft for i sig at skabe et nyt menneske af de to, og således stifte fred og for ved korset at forsone dem begge med Gud i ét legeme. Hvad var hans andet formål? Og dermed dræbte han fjendskabet.
Og han kom og forkyndte fred for jer, der var langt borte, og fred for dem, der var nær. For gennem ham har både vi og I én ånd adgang til faderen. 이는저로 말미암아 우리 둘이 한 성령 안에서 아버지께 나아감을 얻게 하려 하심이라. Så er I da ikke længere fremmede og udlændinge. I er de helliges medborgere og hører til Guds husstand. Kort sagt betyder medlemmer af Guds husstand, at vi er blevet en del af Guds familie. I er bygget på apostlenes og profeternes grundvold med Kristus Jesus selv som hovedhjørnesten. Gennem ordene i Efeserbrevet kapitel 2 kan vi forstå, at vi før var adskilt fra Gud, pga vores synder, og ikke kunne komme ham nær. Men nu i Kristus Jesus er vi, som engang var langt borte, kommet nær ved Kristi blod. Derfor siger Bibelen, at vi ikke længere er fremmede og udlændinge, men medborgere med Guds folk og også medlemmer af hans husstand. Kort sagt betyder medlemmer af Guds husstand, at vi er blevet Guds familie. Gud har sat os i en position, hvor vi kan kalde Gud fader og moder, og Sions brødre og søstre i sandheden for brødre og søstre. Hvordan opnåede Gud alt dette? Gud fuldbragte alt dette gennem gudstjenestens pagt. Nogle spørger om udtrykkende offer og gudstjeneste. Nogle forstår måske ikke meningen, så lad os se på 2. Mosebog kapitel 12, vers 23. Lad os se 2. Mosebog kapitel 12, vers 23. Når Herren går gennem Egypten for at slå dem ned og ser blodet på overliggeren og de 2 dørstolper, vil Herren springe den dør over. Han vil ikke lade ødelæggeren gå ind i jeres huse og slå jer ned. Dette skal I overholde som hvad skal vi overholde dette? En forordning for jer og jeres børn til evig tid. Når I kommer til det land, Herren vil give jer, sådan som han har lovet, skal I overholde denne skik. Og når jeres børn spørger, hvad det er for en skik, I har, skal I svare, det er, hvad er det? Påskeoffer for Herren, fordi han i Egypten sprang israelitternes huse over, da han slog egypterne ned, men skånede vores huse. Og folket bøjede sig dybt. Vi holder påskegudstjeneste hvert år. Hvad siger 2. Mosebog om påskegudstjenesten? Det er påskeoffer. Er det ikke derfor, Jesus omtales som påskelammet? Selv i Egypten for 3.500 år siden forbigik Gud alle de huse, der havde påskelammets blod, så plagen ikke skulle ramme dem. Til gengæld blev hele Egypten ramt af en plage, hvor alle førstefødte, mennesker som dyr, blev dræbt. Denne frygtelige begivenhed for ca. 3.500 år siden er nedskrevet i Bibelen. Om alle disse gudstjenester siger Gud, kald alle dem sammen, som har sluttet pagt med mig ved offer. Gud omtalte påsken som gudstjeneste og som påskeofferet i 2. Mosebog kapitel 12. Derfor er grunden til, at Gud accepterede Abels offer og sagde, han bragte et bedre offer end Kain. At Abels offer var med lammets blod, og Kains var uden blodudgydelse. Da det var et offer af afgrøder til Gud, anså Gud Abels offer for bedre end Kains.
Gud accepterede Abels offer og afviste Kains offer, fordi hans store vilje til at tilgive alle menneskehedens synder i fremtiden var indeholdt i blodsoffret. Det var ikke fordi Gud bar nag til Kain. Den ene var et blodoffer, og den anden et offer uden blod. Gud viste på forhånd, hvad han ville gøre for menneskehedens synder ved at modtage et blodoffer. Derfor står der skrevet i Hebræerbrevet, at Abel frembar Gud et bedre offer end Kain. Da Jesus Kristus kom til jorden som påskelammet og blev ofret, hvad skete der så med forholdet mellem Gud og os, som var blevet fjernt? Genoprettede han ikke forholdet ved at udgyde sit blod på korset? Gud genoprettede forholdet og bragte os nær. Derfor lærer Bibelen os, at vi, der var fremmede og udlændinge i fortiden, nu er medlemmer af Guds husstand. Gud har gjort os til en del af sin familie. Derfor er gudstjeneste så vigtig for os. Derfor sagde Gud, at vi aldrig må svigte vores forsamling, som nogen har for vane. Minder Gud os ikke om, at vi altid skal tilbede ham, så vi kan blive frelst, modtage syndernes forladelse og vende tilbage til vores evige himmelske hjem? Lad os fortsætte med at bekræfte gennem Bibelen, at Kristus blev påskeofferet. Lad os se 1. Korintherbrev, kapitel 5, vers 7. Lad os se kapitel 5, vers 7. Rens den gamle surdej ud, for at I kan være en ny dej. I er jo usyret brød, for også vort påskelam er slagtet. Hvem er han? Kristus. Vers 8 siger, lad os derfor fejre festen. Festen her henviser til påsken. Følgelig har Kristi offer, der er repræsenteret som påskelammet, gjort denne højtid, påskegudstjenesten, endnu mere betydningsfuld. Hvis det ikke var for dette offer, kunne vi så komme Gud nærmere. På grund af vores synder begået i himlen, var vi bestemt til at være adskilt for evigt. Men gennem Kristi offer på korset er vores forhold til Gud blevet tættere. Førhen var vi fremmede og udlændinge. Førhen blev vi behandlet som gæster. Men hvad er vi nu blevet i Gud? Vi er blevet medlemmer af Guds husstand, altså hans familie. Derfor har vi fra nu af fået privilegiet at kalde Gud Fader. Vor Fader, du som er i himlene, helliget blive dit navn. Sagt mere enkelt, er vi blevet værdige til at bede Fader vor, som Jesus lærte os. Kun vi kan bede denne bøn. Men hvad med fortiden? Da vi var begravet i vores synder, var vi fremmede, udlændinge og hedninger. Men ved Kristi blod er vi kommet Gud stadig nærmere. Vi er ikke længere fremmede eller udlændinge, men Guds husstand. Bekræfter dette ikke igen vigtigheden af den gudstjeneste, der mindes og ærer Kristi offer? Gennem gudstjeneste dannes forholdet mellem Gud og os som fader og moder og børn. Derfor, hvad er meningen med ordene? Lad os ikke svigte vor egen forsamling, som nogle har for skik. Hvad bør vi gøre med hensyn til tilbedelse af Gud?
Betyder det ikke, at vi skal agte gudstjenesten og blive børn, der holder ret gudstjeneste? Hvad vil Gud så gøre med dem, der har sluttet pagt med ham gennem gudstjeneste? Der står skrevet, at Gud vil samle dem. Lad os se på endnu et vers i 2. Mosebog, kapitel 25. Anden Mosebog, kapitel 25, vers 20. Keruberne skal brede vingerne op af, så de med deres vinger dækker over zonedækket, idet de står over for hinanden. Kerubernes ansigter skal være vendt mod zonedækket. Du skal lægge zonedækket oven på arken, og i arken skal du lægge vidnesbyrdet, som jeg vil give dig. Der vil jeg åbenbare mig for dig, og fra zonedækket mellem de to keruber, som er oven på vidnesbyrdets ark, vil jeg tale med dig. Hvilket sted menes der? Forklarer denne scene ikke det hellige og det allerhelligste? I helligdommen er der det hellige foran og det allerhelligste bagved. Hvor er keruberne? Keruberne er i det allerhelligste, lige over vidnesbyrdets ark. Hvad gør Gud der? Han lover at møde os. Hvilken dag er det, Gud har tilladt os at møde ham, selvom vi var langt fra ham? Den store forsoningsdag. En gang årligt på den store forsoningsdag åbnes vejen for præsten til det allerhelligste, og Gud siger, der vil jeg møde dig. Så uden ofring, det vil sige uden gudstjeneste, er der så nogen kontakt mellem Gud og menneskeheden? Absolut ikke. Gennem gudstjenesten kalder Gud os som synden fjernede og bringer os tættere på ham. Ved Kristi offer, ved hans blod, gav Gud os berettigelsen til at være medlemmer af hans husstand. Derfor må vi aldrig forsømme gudstjenesten, om det er sabbatsgudstjenesten, tredjedagsgudstjenesten eller højtidsgudstjenesten. Gennem enhver gudstjeneste lytter Gud til vores bønner og opfylder vores ønsker. Alt dette sker gennem gudstjenesten. Selvom vi holder gudstjeneste regelmæssigt, skal vi ikke holde den blindt uden at kende Guds grund eller vilje, men med forståelse. For at holde gudstjeneste med forståelse, må vi vide præcist, om den gudstjenestedag, Gud har lovet at møde os på ved pagten, er lørdag eller søndag, og om hans fastsatte højtid er jul eller påsken. Skal vi ikke således holde den sande gudstjeneste, som Gud ønsker, ligesom Abels offer? Utallige mennesker i verden i dag holder søndagsgudstjenesten, men er dette offer det samme som Abels offer, der behager Gud? Svarer sabbatsgudstjenesten ikke til Abels offer? Burde vi ikke forstå dette korrekt og holde gudstjenesten i overensstemmelse med Guds pagt? I dag holder vi sabbatsdagens gudstjeneste, som er en pagt med Gud. Vi holder også påsken. Vi holder også gudstjenesterne for de 7 højtider i 3 tider. Selv det slør I bærer i dag, er den korrekte måde at holde gudstjeneste på, som Gud har fastsat som en forskrift i Bibelen. Da Bibelen strengt siger, at det ville være en vanære for Gud ikke at gøre det, er kvinder forpligtet til at bære slør under gudstjenesten. Dette er en forskrift for gudstjenesten i Guds kirke. Er dette ikke en gudstjenesteforskrift, der er overholdt siden apostlenes tidsalder? Jeg beder alle himlens folk om at være mere stolte af gudstjenestens regler, vi nu holder, og holde den sande gudstjeneste, så vi kan give den rette lære til alle verdens vildfarne kirker. Jeg vil gerne afslutte dagens prædiken. Mange tak.